En af de ting, lægerne interesserer sig meget for, det er, hvordan man får patienterne til så hurtigt som muligt at føle sig raske efter f.eks. en operation. Normalt så får patienter, der skal have en ny hofte, et drop med bedøvelse ind i rygmarven, og de beholder så den her rygmarvsbedøvelse i de første dage efter operationen. Men der er bivirkninger ved bedøvelsen, og de gør, at man føler sig syg. For eksempel så kan det være svært at ramme helt præcist, så man kun bedøver det ene ben, så i mange tilfælde så er begge ben bedøvet. Andre bivirkninger er kvalme og opkastninger, og så kan patienten miste kontrollen over sin vandladning og må have kateter op i urinrøret for at tømme blæren. Men nu viser en ny undersøgelse, at man kan spare patienten for mange af de her gener ved at bedøve ham på en ny måde. I sådan en undersøgelse så trækker lægerne lod, og Thomas han har trukket den her nye behandling. Selvom han bare er 35 år gammel, så har Thomas slidgigt og skal have en ny hofte. Det siges, at man ikke kan mærke, at man får sat sådan en hofteprotese ind, og bevægeligheden skulle være næsten lige så god som før, at man havde fået konstateret slidgigt. Så det forventer jeg også, at det bliver. Skal vi bare gå ind her? Du kommer til at ligge meget underligt. Godt mærke det. Det, som sker nu, det er, at vi lægger et drop i din hånd, giver dig noget smertestillende. Lidt at slappe af på. Vi er enige om, det er venstre hofte? Det er venstre, ja. Godt. Fint. Går lige et par minutter, så kommer der sådan en dejlig varme, der breder sig i kroppen. Nu er jeg helt afklaret med, at nu skal det være. Nu synes jeg har ventet i alt for lang tid. Vi har lavet en undersøgelse, hvor vi sammenligner en ny behandlingsteknik, hvor vi sprøjter lokalbedøvelse direkte ind i operationsåret, og sammenligner den med den anden teknik, vi har brugt i årevis, hvor vi har lagt et kateter ind i ryggen. Det vi kalder et epiduralt kateter. Det er en relativt ung patient, men han har altså fået slidgigt tidligt i sit liv. Og vi skal nu ind og have operationen gennemført. Det er nok generelt sådan, at som kirurg, der synes man jo efterhånden, det er blevet til et mindre indgreb, fordi det kun tager en times tid, ikke? Men for patienten er det et stort indgreb. De har generelt mange smerter bagefter, og det er jo det, vi arbejder på at forbedre, så de kan få et bedre forløb med så få smerter som muligt. Det er også det, patienterne er mange gange enormt bange for, at de har smerter bagefter operationen. De har meget ondt. Vi har sådan en smerteskala, som går fra 0 til 10, hvor 10 er de værst tænkelige smerter. Og mange af vores patienter, de har tidligere ligget op på både 5 og 6 og 7 efter en operation. Og målet er at få det ned, hvor de ligger mellem 2 og 3, så det er tåleligt for dem. Og det er lykkedes i det her forsøg. Og uden sav. Nu fræser vi brusken af hofteskålen med det her instrument. Så er vi klar til at sætte hofteskålen i nu. Hofteskålen sidder perfekt. Det er det gamle lårbenshoved, ikke, som er savet af. Lårbenshalsen ser vi her. Og det er så den protese, der kommer ned i lårbenet, og det er det hoved, der så senere bliver sat på. Det er et stort metalhoved, fordi han er en ung patient, som gerne vil dyrke sport og så videre. Så er vi faktisk færdige. Skal vi have givet det lokale bedøvelse. Vi fylder området herop med lokalbedøvelse, som vi sprøjter ind i alle de muskler, vi har berørt, inden vi lukker. Det vi har jo gjort hidtil, det er, at vi har haft et kateter liggende inde i ryggen på patienten, som vi så har givet lokalbedøvelse i. Det har vist sig at have en masse bivirkninger. Det har vi ikke set med den her nye teknik. Patienten har haft det væsentligt bedre, kunne komme op 6-8 timer efter operationen og gå. Kunne selv gå ud på toilet og klare sig selv, og i det hele taget uafhængig af hjælp stort set. Og det er der, den store fordel ligger. De når ikke at blive sygeliggjort, kan man sige med andre ord. Er han vågen, Thomas? Ja, han er vågen. Har du sovet lidt? Ja, det har jeg jo. Du har sovet lidt? Ja, jeg har været sådan lidt væk, ikke? Lidt væk. Har det været ubehageligt på nogen måde? Overhovedet. Overhovedet ikke. Godt at høre. Det gik godt. Nu sidder jeg på vej op på min stue. Så det er godt nok. Nej, jeg har nu din telefon.
Ja. Goddag, Thomas. Goddag, Kjeld. Hvordan er det gået? Det er gået godt. Ja? Jeg har det godt. Du har det godt? Ja. Jeg har sådan en smerteskala her. Den kender du godt. Ja. Den du skal stille, hvor ondt du har. Ja. Kan du prøve at stille den ind? Fint sådan der. Det er jo ingenting. Du har ikke smerter? Nej. Overhovedet? Overhovedet ikke. Nej. Jeg kan vende om, og så kan jeg aflæse, at du står på en halv. Ja. Og den går op til 10. Ja. Så det er jo ingen smerter. Nej, jeg har heller ikke nogen. Nej. Har du lyst til at komme op og gå lidt? Ja, Ja. det synes jeg, vi skulle prøve. Det er godt. Lad os prøve at se. Ja. Det er jo fantastisk. Det er jo... sikkert forventet, at du bliver ondt, ikke? Jo, Ja. men også altså, allerede nu kan jeg jo, altså, netop når jeg står sådan her, der vil jeg jo allerede have ondt. Ja. Ja, tidligere. Ja. Ja. Thomas han fik sin nye hofte om formiddagen og kunne altså gå få timer efter operationen, selvom det selvfølgelig ikke var helt let. Nu er det en måned siden, han blev opereret, og han fortæller, at han har det forrygende godt og er helt fri for smerter. For en uge siden lagde han krykkerne, og nu har han fuld bevægelighed. Forsøgene på Aarhus Sygehus er afsluttet nu, og de har vist, at den nye smertebehandling er bedre end den traditionelle. Patienterne kan komme hurtigere hjem, og de slipper for gener som opkastning, blærebetændelse og manglende kontrol over blæren. Og derfor regner Kjeld Søballe med, at behandlingen den bliver standardmetoden fremover.